Støj, vi bliver jagtet. Åh nej. Støj. Støj, den er mig. Støj, vi bliver jagtet. Støj. Men Støj, nu løb Støj fra mig. Så jeg løber efter ham. Så jeg Støj, kom. Støj. Der, det er hun der. Støj. Her er Støj. Lige der. Nej, Støj. Alik. Han skal være. Hej. Det er fint. Støj bag dig. Shit. Der bliver min tag. Støj. Kom nu, Støj. Nu bliver jeg jagtet. Jeg laver en YouTube-video, vær stille. Nej. Støj. Alexander. Støj, hun kommer fra venstre. Hun kommer dernede. Hun er gået bag campingvogn. Ej, det er noget, der har YouTube. Husk at like og subscribe til mig, ikke? Altså, det bliver godt, det her. Husk at like. Altså. Hvad siger det? Nej, det skal vi ikke. Det ved jeg bare, vi skal. Nej, vi skal allerede. Helt ned fra bunden. Støj, pas på, hun er inde bag campingvognen eller sådan noget. Støj, hun kommer her. Støj, rolig. Kom her, Støj. Kommer nu. Er hun der? Godt, Agnes, hun er. Nej, Støj! Ja, Agnes, hun er der. Agnes.